Det er Christian. Som der står på Alfred Hitchcocks gravsten. Sådan går det små, uartige drenge. For satan. Lige nu går jeg og kigger på markerne. Mit fædreland. Har sgu smukst. Jeg får helt lyst til at flytte hjem igen, men det får nok sine problemer. Det får nok sine problemer nu. Ja, det bliver vel chokerende. Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for og sagde på om dig? Et par ord om, hvor syg du var i din barndom. Hvordan du altid skulle ødelægge alting på de andre glade børn. Da du stjal deres legetøj og brændte det, mens de så på det. Og forkvaklede en sjæl, du altid har været. Nu har du holdt en tale, og så tager du hjem. Så er slaget tabt. Der er ikke sket en skid. Slut.